Det femte bud. Ær din far og din mor, sådan som Herren din Gud har befalet dig, for at du må få et langt liv, og det må gå dig godt på den jord, Herren din Gud vil give dig. Hvorfor er det egentlig så vigtigt, at jeg behandler mine forældre godt, tænker du måske? Og svaret er faktisk ret enkelt. Fordi Gud siger det. Du skal frygte din Gud, jeg er Herren, siger Bibelen. Hvis du ikke gider behandle dine forældre godt, men ligesom så mange andre børn og unge, synes at dine forældre bare til for at genere. Og hvor du synes, det er i orden at svare igen eller tale grimt og nedladende til dem. Hvor du ikke gider lytte på dem, fordi du synes, de er irriterende. Ja, så gør du ikke Guds vilje og vinder ingen point hos ham. Husk på, at Gud har skabt alting. Lige fra stjerner og planeter i universet, til alle dyrene og menneskene på jorden. Derfor er han også den, der bestemmer. Han har desuden givet os de 10 bud, og derfor er det vigtigt, at du overholder dem. Ellers skal du ikke kalde dig selv for en kristen. Vel? Det er Gud, som har sat dine forældre til at opdrage dig, så du kan vokse op som et menneske, der behandler andre godt, og som adlyder Gud og gør det, som han siger. Men tro ikke, at Gud kun ønsker, at vi skal behandle vores forældre godt. Nej, vi skal behandle alle, der er ældre end os selv, med respekt. Her siger Bibelen. Rejs dig for de grå hår. Vis ærbødighed mod de gamle. Du skal frygte din Gud. Jeg er Herren. Her handler det ikke kun om at rejse sig op for de ældre i bussen, så de kan sidde ned. Nej, det betyder det samme, som når man i gamle dage rejste sig i respekt for en skolelærer, når han kom ind i klassen, fordi han var en autoritet og en voksen. Men sådan er det desværre ikke længere. Nej, rigtig mange lærere klager i dag over, at børn og unge ikke gider at lytte og udvise respekt for dem længere. Og her kender jeg personligt en, som i det daglige arbejde oplever, hvordan børnene og de unge ingen respekt har for dem, der er ældre end dem selv. Men er totalt ligeglad med det, læreren siger, og hellere vil være smart og spille op til læreren. For så tror man, at man er noget i vennernes øjne. Men tro ikke, at Gud ikke ser alt det, du gør. Han ser alt, hvad du foretager dig. For Gud er det oprør imod ham, når du behandler dem, der er ældre end dig selv, dårligt. Eftersom han beder dig om noget andet. Men hvad har du tænkt dig? Hvis du hellere vil spille smart og være noget i andres øjne, ja, så kan jeg med sikkerhed sige dig, at så gør du ikke Guds vilje. Men du skuffer Gud. Her ser mange børn og unge ned på gamle, fordi de har rynker og ikke længere er unge. Det får mig til at tænke på en ældre og berømt skuespiller, som på et tidspunkt fortalte, at hun en dag gik forbi en gruppe unge, og hvor en af de unge, efter at have kigget på hendes rynkede ansigt, pludselig med høj stemme råbte, "Ær, hvor ulækkert!" Kan du forestille dig, hvor ked af det hun blev? Hvordan ville du selv have det, hvis det var dig? Det viser, hvor dårligt mange børn og unge behandler de ældre, fordi det i dag handler om at se godt ud og være noget i andres øjne. For så er man noget særligt. Og derfor synes vi, at det er i orden at behandle andre, der ikke ser sådan ud på denne ondskabsfulde måde. Men hvor er det dog bare sørgeligt. Men glem ikke, at Gud siger, at du skal elske Herren din Gud og din næste som dig selv. Og det betyder, at du skal behandle alle andre godt. Uanset om de er unge eller gamle, om de er pæne eller grimme. Og hvis du behandler dine forældre eller dem, som er ældre end dig godt, så vil han også velsigne dig. For som Bibelen siger, for at det må gå dig godt. Gør du det? Behandler du din mor og far, som du gerne selv vil behandles?
Eller er du egoistisk, hvor du kun tænker på dig selv? En dag skal din mor og far stå til ansvar over for Gud, for hvordan de har opdraget dig. Her kan du være skyld i, at det ikke lykkes for dem at gøre det, som Gud siger. At opdrage dig til at udvise kærlighed til Gud og til andre mennesker. Tro derfor ikke, at det er i orden at svare igen og tale grimt til dine forældre. Eller at blive vred og ikke gøre det, som de siger. Nej, du har selv et ansvar for at gøre det rigtige. For det forventer Gud af dig. I dag findes der rigtig mange børn og unge, som er blevet afhængige af computerspil. Man gider ikke længere andet end at sidde bag computerskærmens mystiske magt. Ja, man gider dårligt at sidde med ved middagsbordet sammen med sine forældre. Man har i stedet valgt at leve et liv i en fantasiverden med fantasifigurer. Her oplever mange forældre vrede børn, som opfører sig grimt og bander, hvis forældrene tillader sig at sætte regler for, hvor meget der må spilles. Her bliver mange børn modbydelige og opfører sig tavligt og ondskabsfuldt over for de forældre, som de i stedet burde elske. Og her glemmer de alt om det, Gud har sagt, nemlig at man skal ære sin far og mor. Men denne mangel på respekt imod sine forældre bryder Gud sig ikke om. For så er det ikke Gud, man tjener, men den onde selv. Og hvem ønsker du at tjene? En dag, når livet er slut, skal du og jeg stå foran Gud og forklare ham, hvorfor vi gjorde, som vi gjorde. Mon ikke du og jeg på den dag ønsker at stå foran ham med en god samvittighed, fordi vi valgte at behandle vores forældre godt og være gode elever på skolen, hvor vi udviste respekt for vores lærere og dem, der var ældre. Husk på, at vi alle en dag skal dømmes ud fra de 10 bud. Og her er et af dem det 5. bud, som siger, at du skal elske, ære og respektere din far og din mor, og behandle dem, der er ældre end dig selv, godt. Jeg håber af hele mit hjerte, at du vil lytte til det, jeg fortæller dig, og du vælger at gøre, som Gud siger til dig. Det vil ikke kun glæde ham. Det vil også glæde dine forældre, som altid har været der for dig, og som elsker dig. Synes du, jeg er for hård? Så tager du fejl. Jeg har tværtimod omsorg for dig, og ønsker, at det skal gå dig godt her i livet, under Guds velsignelse. Derfor fortæller jeg dig sandheden om, hvad det egentlig er, Jesus ønsker af dig, så det kan lykkes for dig at forblive en kristen altid. Jeg kan slet ikke forestille mig, at du ønsker at gå imod, hvad Gud siger, men at du vil lytte til mit budskab og blive ved med at gøre hans vilje og glæde ham hele livet igennem.